de her dage, der er der kommet en ny sag frem. At profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bliver fornærmet og krænket på den her måde, det er ikke noget nyt. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i hans tid, under hans tid, da han levede, oplevede rigtig mange af de her ting. Og for os muslimer er der ikke nogen tvivl. Vi muslimer forsvarer profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hver gang vi kan komme til. Der er ikke nogen tvivl. Og hvorfor skulle vi komme i tvivl? Det er en, vi elsker mere end vores forældre. Det er en, vi elsker mere end vores kære mor. Og vil lige være i tvivl, hvis der var en eller anden, der kom og sagde noget dårligt, eller ville gøre noget, og din mor var der? Selvfølgelig ville vi ikke være i tvivl. Vi vil øjeblikkeligt stille os op og så sige, hov, stop. Men der er en forskel på, hvornår og hvordan og hvorledes. Er det lille barn, der kommer gående, gadedreng, næsen løber, beskidt tøj, går ikke længere ned til knæene, et lille barn, og du står sammen med din mor, og han siger et eller andet, som er mod din mor. Hvad så? Du ser på din mor, og din mor hun står bare og smiler og tænker, subhanallah, kære lille barn, ved ikke, hvad han taler om. Du går ned på knæ og siger til det her barn, kære barn, du har et problem. Her, en slikpind. Eller, ti stille, hvad med græd? Hvorfor siger du de her ting? Gå hjem med dig. Du forstyrrer mig lige nu. Et eller andet, der skal til, at det her barn forstår, at det her giver ikke mening. Og det her barn kan selvfølgelig være lidt større og være lidt mere aggressiv. Den kan være i forskellige former. Uanset hvad, så vil vi ikke være i tvivl, at vi vil forsvare vores familie, hvis der var nogen, der kom og sagde et eller andet. På samme måde, wallahi, på samme måde, er vores følelser til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De burde være endnu stærkere. Vi burde ikke være i tvivl. Vi burde ikke være i tvivl. Vi skal ikke lade forbigå en eneste artikel, bog eller noget, der bliver lavet om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uden at vi som muslimer som minimum har en eller anden form for reaktion på det. Og nu spørgsmålet så, er reaktionen ens hver gang? Er metoden, hvorpå vi svarer, ens hver gang? Og der vil vi finde ud af, nej, reaktionen er ikke ens. Den kan ikke være ens. Fordi for muslimerne, vi er i gang med at bygge et hus. Vi er i gang med at bygge et hus, hvor der skal være noget tryghed. Vi er i gang med et projekt, hvor vi skal være sammen med vores familie. Det er et hus, hvor vi skal sove. Det er et hus, hvor vi skal være trygge. Det er et hus, hvor vi skal have omsorg. Det er et hus, som beskytter os. Og lige pludselig kommer der en lille hund. En lille bitte hund og begynder at gø af dig. Du ved, du har en deadline i forhold til det her hus. Du ved, det her hus skal være færdigt om noget tid. Du ved, hvis det her hus ikke bliver bygget, så vil du fryse. Du vil have det dårligt. En lille hund kommer og gør, og vil have dit fokus væk fra huset. Hvis vi muslimer lader den her hund gø af os, og samtidig begynder vi at give slip på alt, hvad vi har, og begynder at jage den her hund, og den her hund løber rundt. Det kan være, at den her hund, det er naboens. Naboen er ikke glad for, at vi bygger det her hus. Naboen sender den her hund, og får den til at gø. Så vi finder ud af, at det er naboen, som er så jaloux over vores hus, som er flottere og mere stabil. Og vi finder ud af bagefter, at det er naboen, der har sendt den her hund. Og vi løber og løber og løber og finder ud af, vores deadline, vores hus er ikke bygget. Derfor har vi muslimer behov for at stoppe op et øjeblik. Og tænke over, om det her er noget, vi skal give slip på det hele for at løbe efter, eller om vi skal stille os op og gøre en forskel. Fordi uanset hvordan vi vender og drejer det, er der behov for, at muslimerne viser en eller anden form. En muslim ved præcis, hvad han eller hun skal gøre. Havde vi levet under en islamisk stat, og der havde været en islamisk leder, så havde du og jeg ikke fået lov til bare at gå på gaderne og begynde at tage en eller anden form for aktion mod en eller anden, der gør et eller andet mod islam. Aldrig. Der havde været en leder. Der havde været en ansvarlig.
Der havde været en eller anden, som havde sagt til mig og dig, vi har styr på det. Vi har tænkt os at gøre sådan og sådan og sådan. Eller vi har tænkt os ikke at gøre noget, eller vi har tænkt os at gøre noget. Fordi hvad vi skal undgå, det er, at vi begynder at blive dukker. At vi begynder at blive dukker. De smider en artikel, så hopper vi her. De smider en video, så hopper vi her. De snakker dårligt, så begynder vi at snakke dårligt. Alt imens det, vi bygger op, det bliver ødelagt. Og wallahi, muslimerne er der i dag. Langt hen ad vejen er vi styret af vores følelser mere, end vi er styret af noget andet. Og det med vores følelser og det med vores vrede, wallahi, det er tilladt. En muslim er død, hvis han eller hun ikke føler en eller anden form for følelse, hvis der er nogen, der siger noget om Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Og nogle gange så kommer vi også til at promovere de her ting. Vi kommer til at tale så meget om det, at i stedet for at de her ting bliver tidet ihjel, bliver ignoreret, så bliver de kastet op, og folk har bare lyst til at se det og føle det og promovere det. Men hvem skal tage de her beslutninger? Hvem skal tage de her beslutninger? Hvis vi skal til at tage hver især vores beslutning, så vil vi finde ud af, det handler ikke om vores følelser længere, brødre og søstre. Wallahi, det handler ikke om vores følelser. De har meget skulle have sagt. Vores vrede og vores frustration over det, der foregår, har meget skulle have sagt. Men i sidste ende, der går det ud på, hvad gavner muslimerne? Hvad gavner umma? Hvad gavner da'wah? Og sidst, hvad tilfredsstiller Allah subhanahu wa ta'ala? Vi bliver nødt til at stille os det spørgsmål hver gang. Fordi hvis det gik ud på vores følelser, så vil vi gøre det, som passede os bedst. Den ene dag, fordi der er en eller anden, der laver en eller anden video, så er vi helt op at køre. Nu skal der bare være følelser, og der skal være en eller anden form for reaktion. Og så snart der er nogen, der ikke viser en eller anden billede, en eller anden video, så sidder vi derhjemme og ser fjernsyn. Sidder vi derhjemme og spiller PlayStation. Der sidder vi derhjemme og laver ingenting. Det er sådan, wallahi, desværre mange muslimer er blevet. Fordi vi skal stille, wallahi, vi skal stille os selv det spørgsmål. Om vi har fulgt den sunna i virkeligheden. Ved at gøre de ting, vi gør. Hvordan er vi profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Er det ved at tale om ham hele tiden? Er det ved at diskutere om ham? Er det ved at vise folk, at vi er stærke? I kan lige våge på at sige noget. Er det ved at vise muskler? En gang imellem, ja. En gang imellem er det okay. En gang imellem er det godt at vise og sige stop, hertil går grænsen. Vi, wallahi, vi muslimer selv i det her land er opdraget med, at vi finder os ikke i, at folk bare går rundt og håner og spotter og latterliggør nogen. Vi er ikke opdraget med det. Hvor mange af os er gået i skole og har set en eller anden elev, han var lidt speciel, han var lidt anderledes, på en god måde. Og hele klassen samlede sig og sagde, vi har retten til at ydmyge den her person. Og læreren sagde, ja, det har I. Klappede jeg på skulderen og sagde, fortsæt. Den her elev græd, var ked af det, var frustreret, begynder at blive sur. Og læreren siger, ja, ja, I har ret til det. Er vi opdraget med det her? Lad os glemme det med de islamiske tarbiyah, der fortæller det. Lad os bare tage den danske mentalitet i skolevæsenet, der siger, aldrig nogensinde, hvis en lærer tillod det, den lærer vil blive fyret. Eller i hvert fald bliver irettesat af ledelsen og sagt, er det det, du opdrager dine børn til, dine elever til? At de kan gøre, hvad der passer dem over for den her elev, fordi de har ret til det? Så vi ikke vokset op med den her mentalitet, og derfor kan vi heller ikke forstå den. Så ja, vi har retten til at gå ud og protestere, og vi har retten til at gå ud og demonstrere, og vi har retten til at sige vores mening. Men igen går det tilbage til, at vi muslimer, wallahi, vi skal være strategiske, vi skal være taktiske. Vi skal ikke hoppe hver gang de trykker på en knap. Vi skal være strategikere. Fordi profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han var en strategiker.
Han vidste præcis, hvorfor han gjorde hvad. Han havde fuld kontrol. Selv når han blev sur, så havde han fuld kontrol. Når han blev ked af det, fuld kontrol. Han opfordrede aldrig folk til at gå på gaden og være frustreret og være sure og gøre noget, som hvor der ikke var kontrol. Vi kender selv den hadis, hvor profeten sagde, som han spurgte sahaba, han sagde, hvem er den stærkeste iblandt os? Sahaba sagde, det er ham, der kan bryde, og det er ham, der kan stå den anden ned, og det er ham med muskler. Vi kender den her hadis. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, Wallahi, den stærkeste iblandt dem af jer, er den, der kan kontrollere sig selv i et anfald af vrede. Og det er, hvad det er. Vi bliver vrede, vi bliver ked af det, vi bliver sure, vi bliver frustreret, når de her folk, de gør de her ting. Men med det samme, så går vi over i en mode, der hedder, Bismillah, hvad er strategien? Hvordan gavner jeg muslimerne bedst med den her energi, jeg har fået i form af vrede? Hvordan gavner jeg muslimerne bedst? Fordi igen, det handler, wallahi, det handler ikke om vores følelser. Det handler ikke om, hvad vi tænker. Tilbage til metoden. Vi ved, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han byggede alle sine forhold på retfærdighed, på barmhjertighed og på sabr. Om vi vil det eller ej, så var det det, han byggede det på. Fordi vi ved, Allah subhanahu wa ta'ala siger, at vi sendte Rasulullah som en barmhjertighed til verden. Det er, hvad han byggede det på. Og en gang imellem, så valgte han at forblive den rahma, og en gang imellem, der valgte han at bruge musklerne. Sådan var strategien. Vi kan ikke forestille os, at en nabi kommer til et sted, hvor du har jøder, hvor du har kuffar, hvor du har mushrikun, hvor du har folk, som er fjender af sandheden, at profeten sådan kunne hele vejen igennem klare sig uden og en gang imellem at skulle vise muskler. Det her kan ikke lade sig gøre. Og sådan er det engang at komme frem til retfærdighed. Og det her, det er ikke noget nyt. Musa a.s. oplevede det. Isa a.s. oplevede det. Og Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oplevede det. At når du kommer med sandheden, så er der folk, der har et problem. Folk, der har med penge at gøre, folk, der har med magt at gøre, de er ikke interesseret i den her rettighed.